lugt, som der lugter mere end det her. Jeg kan faktisk ikke drikke vejret. Og det er sådan, det er tung luft. Det er varmt. Jeg er fucking varm, og jeg er sådan lidt... Hallo? Prøv at høre, jeg har ingen idé om, hvor I er. Hvad? Ja, ikke? Ej, hvad? Sukkerklip! Sukkerklip! Oh my god. Så det gør det. Altså, jeg siger, at det stadig jo. Ej, mig er lige på den her. Så er vi sgu i Buddha. Der er gang i gaderne her. Det er meget dejligt. Der er gule taxier. Taxier simpelthen. Det er nogle meget sjove busser, som kører med sådan en ledning op. Nu skal jeg lige passe på her. Ja, men jeg tror faktisk bare, at jeg tror bare, det kommer af. Jeg tror, jeg er nødt til det. Det er virkelig gammel med det samme. Noget der, når ældre, de ikke engang kan drikke en øl, og så kan de sådan mærke det dagen efter, sådan en slik. Gyros. Hvad er det, man kan få? Gyros. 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 Der er også et sted, der hedder Gyros. Er vi det? Pia, man kan jo ikke tage nogen steder. Nej. Pia, prøv lige at kigge op på det der, hvor fedt det er. Pia, min far skal, man skal jo synge op på sidste vers. Det er meget flot. Hvordan er det? Min rejse lige startet. Vi synger på sidste vers. Jeg føler mig ikke helt tilfredsstillet i kroppen. Jeg føler sådan, at jeg skal have noget stimulans. Nogen, der kan stimulere mig? Kan du give mig mash? Jeg vil gerne stimulere din klit med den her Gandalfs ministav.